I dag der er vi virkelig på udebane. Vi kom til et helt nyt sted, som vi aldrig nogensinde har prøvet før, og det er der en grund til. Ja. Vi er på Sjælland, det skal ikke være nogen hemmelighed. Og vi skal mødes med en fyr, som hedder Dan, super flink fra DC Løs, som vil vise os nogle pladser herovre. Vi håber, om vi kan fange en stor grande en. Det skulle gerne kunne lade sig gøre. DC Løs, det er jo et brand, som vi har brugt rigtig meget gennem tiden, og det er jo nogle sindssygt lækre gennemløbsblink. Så det bliver spændende i dag lige at møde Dan i hvert fald. Vi skal møde ham her lidt op ad kysten. Ja. Han skal vise os lidt arven, han skal vise os lidt teknikker her til de her pladser her, og så, sidst og ikke mindst, skal vi jo prøve at se, om vi kan finde en stor havørred. Ja. På de pladser herovre, der er der jo chance for store fisk. Det er lidt anderledes end de fjorde, vi normalvis fisker på den her årstid, der er derhjemme i Jylland. Så det bliver spændende at se, om man kunne få en med lidt størrelse på. Det er jo det hele har hypet lidt op omkring faktisk, at vi skulle få nogle fisk, som er lidt større end det, vi plejer at få. Gennemsnitsstørrelsen skulle være bedre herovre i hvert fald. Så nu tænker jeg, nu skal vi lige gå på 100 meter henad, mødes med Dan derhenne. Så bliver vi lige sat ind i fiskepladsen her, og hvad der skal ske i dag, og så skal vi egentlig bare i gang med at forhåbentlig fange nogle fisk. Lad os gå ind og finde Dan. Vi har ham jo. Hej Dan. Så er vi kommet ned, vi stod til Dan, og hans kammerchuk står om bagved. Og prøv lige Dan, det ser jo mega lækkert ud det her. Ja, altså, det bliver bare ikke meget bedre. Lidt mere gang i vandet, men man ikke finder det i løbet af dagen. Men der er spritklart vand, og vi skal jo fiske ud over noget vand, der du siger en 2-3 meter dybt kommer vi til at fiske ud over. Ja. Og vi skal jo igennem noget decilås. Vi skal jo fiske med noget decilås. Det skal vi. Det kommer vi ikke udenom. Hvad tænker du, vi skal starte med nu her? Vi skal prøve med noget 18 grams knægten og så noget råt. Ja. Og så skal vi se, om du lige kan få noget på farve. Altså sidste gang jeg satte et råblink på, der bliver jeg grint af ham der. Jeg fangede heller ikke noget på det, men du har en teori om, at de råblink... Det virker. Det virker. Altså 90% af mit fiskeri, det foregår der. Det er lidt sjovt, at du fisker med det rå så markant, som du gør, altså når du siger, det er det eneste, du går med. Men altså, hvad er teorien bag det egentlig? Jamen, teorien for mig er i hvert fald, at det giver et naturligt refleksion. Ja. Og så går jeg med sådan, selvom jeg har 3 blink af samme vægtklasse, så har jeg dem i forskellige nuancer af blank. Ja. Det vil sige, at jeg har en, som der er meget mat og meget banket, og den har ligget i kassen i mange år. Og så har jeg en, som der er sådan forholdsvis nystøbt, og så har jeg en, der er midt imellem. Jeg kigger altid op på himlen, og lige kigger på lysforholdene, og kigger på vandfarven. Hvis der er meget sol, og der er klart vand, så tager jeg den mørkeste, jeg har. Okay. Det plejer at virke for mig. Ja. Og så efterhånden, som det bliver mørkere og mørkere, og faktisk helt nat, så går jeg over i noget, der er så blankt som muligt. Jamen, jeg synes, det er mega fedt det der med, fordi det er virkelig, jeg elsker selv at nørde en hel masse med det her fiskeri. Det kan næsten ikke blive nørdet nok, ikke? Så det, at du har de rå blink, der du siger også, du pusser dem, altså så har du pussemateriale med ud. Altså. Så har jeg både smørvelærred eller et stykke sandpapir, og afhængig af lysforholdene, så tager jeg enten sandpapiret eller smørvelærred. Smørvelærred, det gør det utrolig blankt. Ja. Sandpapiret, det ridser det bare lige op en gang, for lige at gøre det sådan mellemblankt. Så kan man virkelig gå og nørde med det. Det er fedt. Det er mega interessant i hvert fald. Det er en teori, og indtil videre synes jeg, at min statistik siger, at det spiller meget godt. Det virker for mig. Ja. Så det kan jeg i hvert fald sige. Jamen, det virker som om, du skal starte ud med noget af det der, så jeg prøver med sådan en hvid en her. Ja. Bare for at være lidt anderledes, fordi vi går jo op 4 mand herude, og vi skal alle sammen kigge med rå, ikke? Og så det kunne jo være fiskene ved hagen. Men nu synes jeg også, det kribler for at komme i gang i hvert fald. Forholdene ser fedt ud herude, og det er lang tid, vi har været afsted, så skal vi ikke bare se, om vi kan få en fisk ud? Lad os prøve. Yes. Nu bevæger vi os lige så stille ud her på første plads, og som I kan se, så er det godt nok fladt. Vandet, der er ikke meget gang i det, men til gengæld så er det rigtig, rigtig klart. Og er også ved at komme ned i en nogenlunde kølig temperatur. Der var det ikke helt så koldt, som vi gerne vil have det. Så vandtemperaturen den ligger på omkring de her 11-12 grader, og vi vil egentlig gerne have det endnu længere ned. Men nu må vi se. Vi tager i hvert fald de første kast nu. Det bliver DC knægten 18 gram, og den her farve i UV Tobis, jeg starter med i hvert fald. Anders kører på noget hvid, og de andre kører på noget mere råt. Så må vi se, hvad der virker i dag. Men i hvert fald, første kast på det sjællandske. Så har vi prøvet at fiske lidt af det her fladevand her. Det var ikke godt nok. Vi skal have noget mere gang i vandet. Skyerne begyndte at trække så småt ind over os. Så nu skal vi have lidt mere blanke emner på, og så noget mere gang i vandet. Så vi finder noget vand med bølger, og forhåbentlig også nogle fisk.
lige kommet ned til et helt nyt spot, hvor det er ret anderledes. Meget kontra det sidste. Der er noget mere bølger på her, og så er der altså også noget mere grumset vand. Grumset vand, og så nogle pangfarver. Jeg kører selvfølgelig med min rå, men nu skal der rigtig knald på farverne. Altså jeg er lidt forelsket mig i sådan en rød-sort her. Ja. Også bare fordi jeg ved, at de kan se den. Men der er stadigvæk chance for nogle svin herude. Det er dem, vi jagter. Ja. Ikke? Ja. Er det ikke det, vi gør? Vi prøver med en rød. Stærkt. Fedt, lad os gøre det. Ja da! Sådan. Fedt. Så er det endelig øret. Det er også en stor fisk, du fangster der. Det er det, vi kom efter. Ja tak. Tillykke med det da. Ja tak. Kæft, den er fin. Så er vi ligesom en. Men den tog dig tæt på. Ja, den slog til den utrolig mange gange på vejen ind. Sådan. Sådan. Første fisk. Og det var på rå. Det var selvfølgelig på rå. Det er godt, for jeg har lige skiftet over til Los Rå. Du er klar nu? Og Anders, du er stadig... Jeg er jokeren. Du er stadig på den der græsfarve der. Ja, altså det står 1-0 til Rå så. Ja, det gør der. Men så er der fisk her. Ja, der er Ikke en kæmpe fisk, men... Så næste. Det er bedre end ingenting. Lad os fiske videre. Ja, vi er i gang. Du har lige sagt, at du går lige lidt længere ud. Bare lige en ny. Den er fin, den der. Den er større end den anden. Det må man sige. Den er. Tog den langt udkast? Nej, lige herude foran. Ude mellem de store sten ude. Ja, kom så. Ja, der. Okay. Der er stadigvæk lang vej op til en stævnsfisk, det er der altså. Men den er fin. Ja, den er så fin. Tyk. Godt i stand. Jeg tænker du 45? Nej, det er Bare lige 42 måske. 42,5. Vi er heldige. Ja, Anders, jeg synes, du skifter. Jeg ryger altså over til en rå. Jeg synes det altid det er fedt, hvis man fisker med lidt forskelligt. Det kan jeg altså rigtig godt lide. Så fisken har det forskelligt og se det ud. Men nu synes jeg, vi har fået, hvad er det, 2 fisk her. Mistet nogle stykker, det er altså været på rå. Så Jeg kan godt lide, du siger, vi. Det er bare Victor, der er det er bare Victor, der giver den gas. Han er sat med on fire. Det er team effort, Victor. Det er team effort. Jeg giver den en skalle, altså. Det virker altså bare. Vi vil bare have en, der er endnu større. Det er målet. Vi er kommet op igen til bilerne her efter en ekstremt lang dag og svær dag. Vi var tidligt op for at komme ud i prime time, og hvis vi bare havde fået alle de fisk, vi mærkede, så har det været helt kanondag. Fuldstændig. Fordi der har været kontakter, men vi har været tvunget til at fiske med enkelt kroge på grund af så meget ålegræs i vandet, og det kan have noget at gøre med. Har vi nu haft en lille trækrog måske, så har vi måske fået dem. Ja. Men heldigvis, så har vi en dag mere. Vi har heldigvis en dag mere, så vi skal ud igen i morgen. Lige præcis, ja. På svinger for den store kommer. Ja, i morgen, det knaller i hvert fald. Der skal altså en stor fisk. Ja. Så vi vil egentlig bare takke af for i dag. Ja. Og så ses vi i morgen. Det er blevet dag 2 på vores lille sjællandske havreeventyr her. Ja, vi er kommet i nogle lidt andre omgivelser nu her i hvert fald. Fuldstændig. Nogen kan nok kende, hvor vi er. Rimelig karakteristisk kystplads, men også altså virkelig big fish plads. Der er big fish potential her. Altså det er der. Og vi går bare efter at få den store nu. Vi havde ikke specielt godt fiskeri i går. Nogen havde. Victor, han fik en del fisk. Det var faktisk den eneste, der fik fisk over. Vi andre, vi mærkede ingenting. Nej. Så i dag der er det kun Anders og jeg, og det hele handler bare om, at vi skal fange den her ene fisk. Ja. Og vi har en hel dag. Vi har en hel dag foran os, og vi har ikke desværre nogle lokale fyre til at hjælpe os med at finde fiskene, så det bliver bare, jeg tror, det bliver en opsøgende fiskeri. Vi skal bare gå en masse kilometer herude, og så må vi håbe, at vi finder nogle fisk. Altså på den her plads, vi har hvor meget? Kilometer på kilometer. Helt vildt. Det er helt vildt. Så nu kan vi ikke vente mere. Nej. Vi kan bare begynde at kaste. Altså, jeg mangler nogle fisk. Vi skal afsted. Så var der fisk. Den Anders. Endelig. Den første fisk. Ej, hvor er det godt at mærke en fisk. Okay, den er ikke så stor. Den er ikke så stor overhovedet ikke. Men en fisk. Men det er en fisk.
Det her, det er altså ikke helt ligesom at stå i fjorden derhjemme. Det er næsten meterbølger og stiv cooling, altså det blæser, jeg vil tro 10 sekundmeter lige nu. Og der er bare så meget gang i vandet. Men altså det er åbenbart de forhold, der skal til herude, har vi forhørt os om. At det skal være masser af bølger, det skal være grumset vand, og så er fisken mere hugvillig. Så jeg fangede den på en Seeger her i 18 gram. Fordi jeg havde hørt noget om, at noget bronze og rødt, det skulle fungere godt herude. Så også med den her farve vand havde det, vi kom ned, jamen, så tænkte jeg, at det var det rigtige at starte med. Så vi har ikke fisket mere i, jeg tror, sammenlagt 10 minutter eller sådan noget. Og så hugger den her første fisk, så det tegner godt til senere i hvert fald. Nu skal vi bare klø på, vi har masser af kilometer at fiske af. Så må ikke, at der kommer en lidt større fisk også. Satser vi på. Ja! Ui, så er der fedt. Endelig, mand. En fisk. Det her vejr, det er simpelthen for sindssygt. Sindssygt. Vi står bare i stiv cooling, og så knalder der bare fisk på. Vi har ikke fundet de helt store endnu, men nogle fine fisk bliver det altså til. Men det her vejr, det gør det ikke ligefrem nemmere. Whoop. Sådan. Og det bliver hurtig afkrogning i hvert fald. Men fedt, de begynder at bide, og det betyder bare, at hvis de små fisk de vil bide, så skal der altså bare være store fisk her. Det er jeg 100% sikker på. Det er svært at fiske, men det er det værd. Nu har vi fisket yderligere 200-300 meter op ad kysten. Og det der er ret specielt, når vi går og fisker på den her kyststrækning, som I kan se her bagved mig, så er det sådan meget stenet hele vejen henad. Så det gør altså også, at man kan ikke fiske på den samme måde, som vi plejer, når vi fisker i fjorden og generelt kyster, hvor der er meget sand. Det her med at gå og kaste, og simpelthen få afsøgt kysten. Så det vi gør her, det er simpelthen at få stillet os ud et eller andet sted. Simpelthen fiske i vifteform ude på det spot. Når vi er færdige med det og føler, at vi har fisket det af, det er typisk efter en 10-15 kast, så går vi altså yderligere 20 meter, 30 meter hen ad kysten, går ud igen, hvor vi mener, vi kan stå sikkert, og så tager vifteformskastene igen. Det er en lidt anden form for fiskeri, end det vi er vant til, men det er bare meget mere effektivt her, fordi stenene de er så glatte, at man kan simpelthen ikke gå på dem uden at falde og brække det ene og det andet. Så vi går i hvert fald 20-30 meter længere hen ad kysten, og går ud og ser om stimen med de små fisk, eller måske nogle større fisk, er trukket den vej. Fedt! Så for satan! Nej, hvor er det vildt! What the fuck? Nej! Ja! Ej, hvor er det vildt! Hvor var det sindssygt! Det tog bare lige sådan! Det tog lige der! Nej! Det var altså crazy. Den tog helt inde. Den tog lige foran fødderne på os. Og det fejlede ikke så meget, vel? Altså, det var bare net med det samme. Altså, jeg har ikke tid til at skulle lade plads mere end højst nødvendigt rundt, fordi når fiskene de tager så tæt på, så er det bare med at få dem i nettet. Fordi det krogsæt der, det blev ikke helt fantastisk. Jeg blev selv meget overrasket over, at den huggede så tæt på. Men fedt. Altså, det er den største i dag i hvert fald. Det er det. Sådan. Og bare flot. Altså, prøv at se de farver der. Ja. Og den er i hvert fald mere end klar til også at komme afsted, så jeg synes at den skal have friheden igen her. Den er skomakker. Boom, og væk er den. Hvor er det vigtigt, det der. Fuck godt. Altså størrelsen går opad nu. Den går kun opad, ja, så det er bare videre. Vi er på rette vej. Yes. Nu har Anders i hvert fald fået rigtig godt gang i fiskeriet, og den her fisk der var bare rigtig vild. Den tog ind foran, og jeg har altså også haft et par følger ind. Indtil videre så har jeg fisket med en helt rå knægten fra DC Lures, og det har virket i hvert fald.
Og fisken, jeg har fanget, den er hugget på spindstoppet, hvor de er perfekte. Men vi er jo kommet lidt længere hen ad kysten nu her, hvor der er lidt fladere vand. Henne på den anden side, hvor der var mange bølger, der kunne det ikke rigtig give mening at fiske med en sagenil, fordi sagenil den går så højt i vandet, så jeg vil gerne lige have det lidt ned. Så nu tænker jeg altså, at jeg går væk fra knægten her, og så over på en sagenil. Og klassikeren over alle klassikere, jeg plejer at fiske med, det er jo Motoil UV-farven. Og jeg tænker altså, det er den, der kommer på igen her, og så i 19 gram. 19 gram, fordi den lige kan komme lidt længere ned, og også så kan vi kaste lidt længere, og det må den altså gerne herovre. Så jeg skal over til 19 gram sagenil i Motoil UV. Den fisk, jeg fik lige før, den smed jeg til krogen lige så snart den røg i nettet. Så jeg har altså lige fundet min krogsliber frem, og det er altså et værktøj, som jeg synes er uundværligt, når man fisker på noget kyststrækning, som det vi fisker på lige nu. Der er altså en masse sten ude i vandet, og blinket det har altså med at banke ind i de her sten en gang imellem. Og det går altså ud over vores kroge, så sådan et værktøj som den her, den koster altså ikke mange basører, men det er uundværligt på fisketur som det her, det er helt sikkert. Vi har nu fisket i omkring, mange timer. Det føles som meget lang tid i hvert fald. Ja, vi havde noget rimelig intens fiskeri i starten, vil jeg sige. Hvor hvert eneste spot, vi gik ud på, rent faktisk leverede fisk. Det kan man ikke sige, det har gjort nu her i hvert fald. Jeg tror, vi har fisket 400-500 meter. Ja. Hvis det kan gøre det overhovedet, altså hvor der ikke har været noget som helst. Så vi er lidt lave på energi, men heldigvis så har vi lige fyldt maven op med noget føde, noget at drikke, spise, så altså vi må ud igen. Altså, vi har omkring en time tilbage. Ja. Det begynder at blive mørkere og mørkere, hurtigere og hurtigere. Ja. Og vandet det er rigtig meget på vej ud af nu her. Hvilket også gør, at fisken højst sandsynligt også har trukket en del ud. Ja. Vi mærker lidt sådan lappister her, men ikke noget sådan ligesom nej, det er før. Som om de er blevet lidt forsigtige nu her. Ja, så vi har en kyststrækning, som I kan se her bagved. Hele vejen ned. Det tager vel en times tid at fiske af? Ja, det tager en time. Og så burde der godt nok være en fisk i mellemtiden, fordi forholdene... Altså det kan godt være, det begynder at blive lavvand, og vandet trækker ud. Men forholdene er bare spidse. Men det er bare spidse. Det er lige præcis det der lidt grumset vand og fin bølge på derude. Ja. Og vi fortjener en fisk. Det synes jeg, vi gør. En stor fisk. Ja. En stor havørt. Vi må ud og kæmpe videre. Så kom derhen af. Ja. Fuck! Der var den! God fisk! Shit, man! Den kom flere gange! Jeg tror sgu, den er blank! Det er en bedre fisk, det her i hvert fald. Nej! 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 Gud, mand! Jeg har heldigvis det hele på GoPro, men det var en blankfisk. Så en blankfisk omkring, 55, vil jeg tro. Den kom bare to sand i den første gang. Jeg når lige at sige til dig så. Der var fisk, ikke? Trækker ind. Spindstop igen. Så sad den der bare. Nej. Det er fandme træls. Der er flere derude, mand. Der er flere derude. Vi må blive ved, Søren. Det er kraftedme. Så det. Jeg mistede lige en. Jamen, jeg er ved at blive gal. Kraftedme. Ja. Tag nu lige at tage den. Ryst 2 gange. Ja, det er en helt ny krog, den er fandme skarp. Jeg forstår det ikke. Fisk! Nej! Altså, helt... Hvad sker der, mand? Fisk! Ikke stor. Men hvis den er rører, ikke, så er det direkte over til enkeltkrog, eller til trækrog. Så lykkes det da endelig at få den fisk der. Men det er en steam, der er derude af de her grønlænder her.
Vores 2-dages haveeventyr her i det sjællandske, det er kommet til en ende. Ja. En fornøjelse, som altid. Fuldstændig. Det er jo mega fedt at fiske de her omgivelser, som bare er mega smukt. Og så sluttede vi lige af med en flot solnedgang her. Ja, vi sluttede af i det allerfineste lys. Altså, det er virkelig en fornøjelse at stå herude og nyde naturen på den måde. Fuldstændig. Dog fik vi ikke den der kæmpe fisk, som vi drømte om herovre, men vi har delt med haft mange tilbud her i aften. Det var de der blanke der, vi kom efter. Lige præcis, de der 50-60'er der, som vi smed. Så det var lidt ærgerligt at smide de fisk, men sådan er fiskeriet jo. Ja, sådan er det engang. Det er en del af gamet. Som altid så har det været dejligt at have med på tur. Og jeg håber, I nød videoen. Håber, I nød lidt tips og tricks og kunne se DC-lås, som vi også havde med. Lige præcis. Super fed avn, som vi også har inde på webshoppen, hvor I kan støtte os til at lave endnu flere fiskevideoer. Og ja, vi har linket alt nede i beskrivelsen af det grej, vi har brugt her. Så jeg tænker, vi har en god 3-4 km tilbage til bilen. Vi er langt vej. Ja, så tak fordi I så med. Vi ses ude ved vandet.